bruger vi egentlig kun unge hængste. Så hvis der er nogle hængste, der gør sig rigtig godt på konkurrencebanerne, der er placeret internationalt i topport, så kan man fremstille det med dansk farvekode. Og det var det, Lars har gjort. Han har internationale placeringer, den er vundet. Han er lidt af Grand Prix'er. Så han ringede og sagde, til gælding, er det noget, I kan bruge? Kom med, lad os se. Vi færdig over den her hængst i torsdags, og det er derfor, den går med her i dag. Og vi har jo her, det siger sig selv, når den er gået med i internationalen topsport, går op til 1,60 meter pladser. Så har vi kapacitet, og vi har god teknik. Tingsen her springer med store overblik. Den er fremme. Det springer, den vil gerne derhen. Og den er lydhør over for Willems anvisninger. Og når han siger sådan her, der er ikke forskel. Der er ikke meget forskel på ridningen af en 4-års hængst og en Grand Prix-hængst. Når vi kommer ind her, så skal William have hånden følge med. Hesten skal afvikle springen og springe op igennem kroppene. De skal være forsigtige. Og det viser, at hesten er forsigtig, når man kan gøre det ind i sådan en kombination.